Vi har glade børn, der kommer hjem og fortæller om dagens aktiviteter, de har haft herinde. Jeg har lært at stave til ål, is og sige. Jamen, vi vil gerne have hver enkelt elev til at blomstre. Vi vil gerne have, at vi kan tage udgangspunkt i der, hvor de er, og så videreudvikle dem derfra. Det er rart at gå på Friskolen Østerlund. Alle kan snakke med alle, og alle er lige. Vores børn er også super glade, fordi lærerne er, som de er heromme. Det er en stor familie. Det er sjovt at lave opgaver. Det, der også er særligt her, det er, at vi handler. Hvis der er en udfordring, så er der ikke særlig langt fra ord og tanke til handling her. Læringsmiljøet kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan godt lide alle de lærere, vi har, og på den måde, de lærer os tingene på. Det er rigtig godt. Det, der gør Friskolen Østerlund så specielt, det er, at den er åben for alle. Den tager sig godt af de børn, der må starte her på skolen. Jeg tror, børnene på Friskolen Østerlund er utrolig godt rystet til fremtiden.